Hej YouTube, så ses vi på lørdag til endnu en god video med Ølchance. Så det må I meget gerne nyde. Og den her video får vi lige ud, så jeg lige kan fortælle om, der er Ølchance igen. Det bliver altså noget alligevel, fordi min nabo er hjemme alligevel. Så det bliver faktisk en god video. Så det får vi bare helt meget ud af den video der. Ja, så ses vi det bare på lørdag eftermiddag, regner jeg med. Det kan jeg bedre. Sådan noget. Okay, det er meget bedre. Simpelthen subscribe. Det er bare rigtig, rigtig godt. Så ses vi der bare der. Ja. Så er I så syde og rare. Ja. Se, vi ses simpelthen på lørdag til en øltjernes. Smager en anden øl, Philip har, og en mørk øl, huset har. Så det bliver bare meget swipet, og det bliver også god, tror jeg. Bare en lille mundfuld, en lille halv. Ja, så ses det bare der. Farvel YouTube, ja, ses vi der. Hej, hej. Hej.